Nå, vi skal nu lave en applet, hvor vi bruger det, der hedder scripting, eller det er en slags programmering, som GeoGebra kan. Hvis nu man kan finde noget i JavaScript, så kan den også godt det, men det kan jeg altså ikke. Først vil jeg lige vise et godt sted her, hvor man kan få hjælp. Inden under den her, hvis man trykker på den, så får man sådan noget hjælp til input. Den, der hedder alle kommandoer. Vi skal for eksempel bruge den, der hedder tilfældig mellem. Så hvis nu at jeg går ned under T og trykker på tilfældig mellem, så kommer der her en forklaring på tilfældig mellem. Hvad er det, man skal bruge? Man skal bruge det mindste heltal og det største heltal. Og hvis man trykker på vis online hjælp, så ryger man ind på GeoGebra-wikien, hvor der er en bedre forklaring af de forskellige kommandoer. Men for eksempel kan vi indsætte en knap, og hvis jeg indsætter en knap og skriver tilfældigt punkt eller nyt punkt, så kunne jeg gøre det, at jeg laver et punkt her, som hedder til fæld de, og nu laver jeg lige forkert, M tilfældigt imellem, og så skal der være hakker, og så skal der være det mindste. Vi siger minus 5 til 5, og så slutter vi med den der. Kan I se, den er ligesom rød i det, fordi det er noget, den ikke kender. Man skal nemlig have stort M. Man skal bruge, når man skal ind i den her, skal man bruge de store bogstaver, hvor der er store og små, hvor der er små. Hernede, der er det faktisk ikke så vigtigt. Men tilfældigt mellem minus 5 og 5. Og hvis vi lige kopierer det, Ctrl C, komma, tilfældigt mellem minus 5 og 5. Sådan der. Anvend. Nu har jeg faktisk lavet en knap her, som hver gang jeg trykker, så laver den et tilfældigt punkt mellem minus 5 og 5. Eller inden for hvad hedder det, ikke højere end 5, ikke lavere end minus 5, og det samme den anden vej. Og det kan man jo bruge til mange forskellige måder. Jeg går lige ind igen, egenskaber, og så går jeg over på scripting. Der er en, der hedder ved klik, og der er en, der hedder ved opdatering. Ved klik, det er hver gang, man klikker på den, og ved opdatering, det er hver gang, det er, når man starter op. Og lige nu står der kun én kommando. Der kan sagtens stå flere kommandoer. En god, det er den der tilfældig mellem. De kan både stå herinde. Man kan også gøre det, at man har... Man kan også gøre det, at man siger A lige med til... Og nu hjælper den mig, når jeg begynder at skrive og se. Det er ikke så vigtigt, om jeg lige bruger det rigtigt. Når jeg tager den der tilfældig mellem, minus 5 og 5. Så nu har jeg en a-værdi, der er på minus 4. Og hver gang jeg rydder tegneblok, så får jeg en ny. Og der skal vi bruge en anden kommando, som jeg lige vil vise, som er vigtig. Det er den, der hedder opdater konstruktion. Vi laver lige en punkt til. Og så inde i den, der tager vi lige den her opdaterede konstruktion. Og man kan også faktisk kopiere hernede fra. Ctrl C, sæt den ind, Ctrl V. Og så skrive ny tegning. Nej, nyt tal hedder det jo. Og når jeg trykker på den der, så vil alle dem, jeg har fået sat ind, vil være nye. Og faktisk alle de her, som er bygget op. Hvis nu jeg trykker på E'eren, så er den jo lavet som det der. Man kan også slette. Der er mange forskellige. Gå på jagt på nogle af de forskellige kommandoer, der er. Og ellers så er der en god video inde på YouTube om det her med scripting. Den ligger i menuen.
God fornøjelse.